Velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det torsdag, og min computer den er stadig til reparation. Og hvis I ikke helt forstod, hvorfor den stadig er til reparation, så er det fordi, at den skulle jo have en ny harddisk, min computer. Og så et eller andet med, at de havde sat den i, eller sådan, så skulle min computer opdatere, eller sådan, for at de kunne få den til at virke, eller sådan der. Og så stod der, at de ville tage 5,5 time, så de beholdt den. I går, hvor det var onsdag, og så får jeg den forhåbentlig tilbage i dag, hvor det er torsdag. Så det er derfor, hvis der kommer 2 videoer ud i dag, hvor det er torsdag, så er det simpelthen fordi, at jeg har fået min computer tilbage, så er jeg lidt bagud. Men jeg reddede den da heldigvis i går. Men så er det bare derfor, hvis der kommer 2 videoer ud i dag, så er det derfor, fordi jeg ikke har kunnet lægge videoen ud. Men ja, vi må bare håbe på det bedste, at jeg får min computer tilbage i dag. Men velkommen til en ny dag her i mit liv. Lidt med min iPad, og jeg har ikke noget at se lidt så meget YouTube og sådan noget. Før min mor hun fik en besked om, at min computer den er færdig langt om længe. Så det var bare mega dejligt. Så vi kører lige om lidt, men det er bare mega dejligt, at min computer den er blevet lavet. Kom ud i bilen, mig og min mor, og nu er vi på vej hjem, på vej ned til Jørgen Computer, ikke hjem, men på vej ned til Jørgen Computer i byen, og så skal jeg have min computer tilbage. Det bliver mega dejligt, og så kan jeg forhåbentlig se en forskel på min computer, altså med hastighed og sådan noget, så det skal nok blive fedt. Ned i byen, og Jørgen Computer er lige der. Ned for enden. Så vi, det er så fedt, den parkeringsplads vi holder ved, der er vi næsten lige ved allerede kommet ned til Jørgen Computer. Og se her, nu er vi kommet til på sådan, så det var bare mega fedt. Så nu skal vi ind efter min computer. Min computer tilbage. Det var dejligt at få den tilbage. Og de havde jo fået skiftet harddisken, så nu er det en SSD harddisk på 1 terabyte. En som det hedder NIV eller sådan, jeg kan ikke lige huske hvad det hedder, det plejer jeg nu godt at huske, men det kommer lige heroppe på skærmen og står som jeg kan se det. Og så sagde hende damen, at nu burde det gå mega hurtigt med opstart og sådan noget. Så det glæder jeg mig til at komme hjem til og så se, hvor hurtigt det egentlig er. Ind i bilen, og jeg har min computertaske lige her ved mig, og så den der gamle harddisk, som der sad i min computer, den har jeg fået med hjem. Den ser sådan her ud på den ene side, og sådan her ud med det som printplader eller sådan der på den her side her. Og den kan jeg ikke rigtig bruge til noget nu, men det smarte er, når jeg får købt en stationær, så kan jeg jo smide den her i stationæren. Så det vil sige, når jeg får købt en stationær, hvis jeg får købt en til harddisk, og hvis der er 3 af sådan nogle skuffer, man skal putte dem i, så hvis det er en 3 terabyte harddisk, jeg vælger også at købe, så har jeg 3 terabyte og så lidt mere i den her. Så det er jo bare altid dejligt nok, at jeg har lidt mere til, når jeg får købt en ny computer, så har jeg lidt mere plads, når jeg får købt en ny computer, så det er jo bare dejligt. Men nu skal vi bare hjem, og så skal jeg teste, hvor hurtigt min computer den er blevet. Kommet hjem, og jeg har fået stillet min computer op. Lige nu er den slukket, men det er fordi jeg godt kunne tænke mig at vise jer, hvor hurtigt den rent faktisk er blevet. Altså inden den kom på værksted og fik en ny harddisk/SSD i, der tog det den sådan omkring 4-5 minutter, så startede alle programmerne op og sådan noget, før den var 100% klar til brug. Men jeg kan lige prøve at vise jer her, hvor hurtigt den er. Jeg trykker på tænding også. Og så viser den logoet, altså MSI-logo. Og så skal jeg skrive koder, og den reagerede bare lige, den kom ind lige da jeg trykker på mellemrumstasten. Det har den aldrig gjort, men jeg skal lige skrive koden. Så har jeg fået skrevet koden, og når jeg trykker på intertasten, den her, så prøver jeg at se, hvor hurtigt det går fra, at jeg logger ind, til at alle mine programmer, de starter op. Sådan der. Okay, så det går lidt længere tid nogle gange, men det er stadig meget hurtigere end hvad det plejer. Så nu skal jeg lige have så nu skal jeg lige tage og redigere de 2 vlogs fra, som jeg
ikke har fået kunne redigere endnu. Så det er det, jeg har tænkt mig at gøre nu. Nu, og jeg har ikke rigtig fået lavet noget til den her vlog i dag, men det er simpelthen fordi, at jeg har simpelthen bare siddet med min computer, og så fordi jeg skulle jo redigere videoer til jer. Jeg havde to, jeg manglede at redigere, så det fik jeg lige gjort. Men hold nu op, min computer, den er godt nok blevet lynhurtigt nu. Nu tager det mig kun 10 sekunder at komme hele den op, for alle tingene åbne og sådan, det er sindssygt. Men nu skal vi en tur over til min mormor, og så have aftensmad. Vi skal have hendes boller i kaj, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Bare hjem til min mormor, og vi har taget buller med, kan I se her. Og det er jo det fede med, at vi bor her i sådan et boligkvarter eller sådan noget, så min mormor hun også bor i sådan noget, så bor vi ikke så langt fra hinanden, så det er meget rart, at vi ikke skal køre langt for at se hende og sådan. Det skulle vi jo engang, men det er dejligt, at hun er kommet til Frederikshavn, så nu skal vi lige en tur hjem til hende. Hjem til mormor, kan jeg se her. Så det skal nu nok blive hyggeligt nok. Jeg venter lige på, at, at maden den er klar og sådan noget. Og Buller, han sidder lige der. Hej Buller. Hej. Så det er altid hyggeligt at komme hjem til hende. Og jeg har fået taget min iPad og min iPhone med. Så nu når vi skal vente på den, jeg skal vente på maden, den er klar, sådan, så kan jeg lige så godt sidde lidt med den og sådan noget. Så det skal nok blive hyggeligt at få noget at spise, altså hyggeligt. Spiste aftensmad, og det var jo boller i kaj, og jeg spiste 8 boller. Først så fik jeg 4, og så fik jeg 2, og så fik jeg 2 igen. Så jeg fik 4 boller i... Hov, det var lige modlys, tror jeg. Men ja, jeg fik 8 boller i alt, så det var bare mega lækkert. Men nu skal jeg lige vente på mor og mormor, de får ryddet op eller sådan noget, og så skal vi spille lidt her bagefter. Så det er altid hyggeligt, så det skal nok blive hyggeligt. Og den der vlog, der, den er, de der to vlogs, der de er kommet op nu. Så jeg håber, at I vil gå ind og så se dem. Men fra nu af, så kommer den her vlog, kommer laver jeg vlog fra mit kamera, medmindre der går et eller andet galt med min computer igen. Det håber vi ikke, at der gør. Men ja, nu skal jeg lige slappe lidt af, indtil de har fået ryddet op, og så skal vi spille nogle spil bagefter. På vej hjem til vores eget hus, og det har nu været rigtig hyggeligt. Vi har jo fået boller i kaj. Jeg fik 4-8 boller. Og så spillede vi noget Uno bagefter, og jeg vandt 4 gange, så det var ekstra dejligt, så nu skal vi bare hjem. Mor og Buller er kommet hjem til vores hus igen, og det er altid hyggeligt at være over ved mormor. Vi fik jo boller i kaj, og jeg spiste 8 boller, hvad hedder det nu? Og så, ja, og så... Og så spillede vi noget lidt Uno her, inden efter vi havde spist, og der var blevet ryddet op og sådan. Så spillede vi lige lidt Uno, og jeg fik lidt chokolade til, altså lidt Milka-chokolade. Og nu er jeg jo kommet hjem, og jeg har jo fået min computer tilbage. Jubi! Og jeg vil lige vise jer, når jeg tænder den igen, at jeg har vist jer, hvor hurtigt den er blevet, men der jeg viste jer det, der havde jeg næsten lige lukket den, så der var næsten alle programmerne stadigvæk sådan halvåbne, der er lukket eller sådan der. Så nu prøver jeg lige at altså, tænde computeren og logge ind, nu når alle programmerne de er lukket ned, så kan I lige se, hvor hurtigt det går. Så hvis vi tænder her, tænd, så kommer MSI-logoet frem. Og så tænker den lidt, det er meget hurtigere end det plejer, og så når jeg trykker, så kommer jeg lige med det samme, og så skal jeg lige skrive en kode. Den har aldrig været så hurtig til at reagere lige før nu. Så har jeg fået skrevet min kode, og så trykker jeg på enter. Så er den så hurtig. Og så kan jeg bare gå ud, og så er den allerede klar til, at jeg til brug. Så det kan jeg godt se, den er blevet meget mere hurtig. Det tager kun sådan med, hvad, 5-10 sekunder at starte den op eller sådan noget der.
det er helt vanvittigt, så hurtigt det går. Puh, ja. Nå, men ja. Det her, det var faktisk den her dag. Og fra nu af, så kører det, som det plejer. Altså, der kommer en vlog hver dag klokken 3. Medmindre der sker et eller andet med min computer igen. Det håber vi, at der ikke gør. Vi håber, at det her det er sidste gang, jeg skal have den til reparation. Og så har jeg jo sagt, at det her det er den aller sidste gang, jeg gider på penge på min computer. Så hvis det bliver ved, så bliver det en ny computer på et tidspunkt, når jeg får råd. Men hvis du godt kunne lide at se med i den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentar. Så ses vi i morgen til dag 45. Men indtil da, så hej hej!